Husk at like alle mine film ude på YouTube med det samme med min søde rater Tilda. Og jeg bliver rigtig glad, hvis I gør det lige med det samme, når I får tid til det. Og det er bare med om at få det gjort lige med det samme, når I får tid til det. Så det er bare med at få gået i gang med at få liket alle mine film ude på YouTube med min søde rare som Tila Tilda. Så nu ved I også det. Mm-hmm.